Inden den her video lige starter, så vil jeg hurtigt sige, at den er præsenteret og betalt af Naked. Jeg har min månedlige rabatkode og lille haul til jer, som altså kommer her senere i vloggen. Oh, nej. Hvem er det? Ja. Kan du se det dig selv? Ja, det er dig selv, der rækker tunge, ikke? Det er Alma. Du skal faktisk lige have bukser på, for at vi kan komme ud af døren. Så lige tage strømper på, mens du sidder ned. Den anden strømpe. Killer mors hår der. Ja, undskyld. Sådan. Kan du stå op? Sådan der. Så, prøv at se. Alma, kan du gå ud og finde dine sko? Kan du gå ud og tage dine sko på, skat? Ja, de er derude i bryggerset. Så jeg tror faktisk, de er herovre, skat. Ja, vi skal udenfor. Prøv at se, dine sko ligger lige her. De ligger lige der. Ja. Kan du se, der står de. Ja, det er dine. Kan du tage dem? Så kan du få dem på fødderne. Ja, skal jeg hjælpe dig? Ja, så hjælper jeg. Kan du sætte dig ned på numsen? Kan du sætte dig ned? Oj, bum, det var godt. Ja, den skal nemlig på. Ja. Så har du lige den anden sko. Se, kan du tage den helt op? Den er stram. Hiv. Det var godt, skat. Så er du klar. Så skal vi bare finde din jakke. Ja. Så blev vi altså gjort klar, og vil nu køre afsted, Alma og jeg. Alma, hun skal hen og aflevere os. Nå venner, så er Alma altså lige blevet afleveret, og nu kører jeg hjem igen. Jeg skal nemlig lige hjem og filme en kampagne. Jeg ved ikke, om I kan stå her. Ej, det kan I godt. Jeg har lige fået jer til at stå der, men jeg ved ikke, om I kan blive stående. Fordi nu skal jeg køre. Ej, der er næsten ikke mere strøm på mit kamera. Okay, det er måske meget fint, at jeg skal hjem og filme kampagne, fordi så kan I nemlig lige blive sat til opladning imens. Nå venner, så har I altså lige ligget lidt til opladning. Jeg har lige filmet en kampagne, hvilket man heldigvis ikke længere kan se, fordi jeg har ryddet op. Det rydder altid så mega meget, når jeg filmer. Og så har jeg faktisk lige ringet til min veninde Katrine. Vi har simpelthen lige aftalt at spise noget frokost sammen, så jeg har bestilt nogle bagels til os. Klokken den er 11:13 lige nu, og maden den er klar her om cirka 25 minutter. Så det skal jeg altså lige ind og hente, og grund til, at jeg også lige skal ind til byen, det er faktisk fordi, at jeg skal ind og hente et par støvler inde i en butik derinde. Så jeg vil sådan set bare køre afsted. Jeg har lige ryddet lidt op herhjemme, som sagt, og så vil jeg køre ind og få ordnet de her ting. Og så har jeg sagt til Almas dagplejemor, at hun skal skrive, når Alma vågner, fordi så håber jeg i hvert fald, at jeg kan hente lidt tidligere i dag. Okay, I kan godt stå der. Ej, I skal seriøst lige se det her hurtigt. Jeg har simpelthen købt sådan nogle keramikkopper. Noget jeg aldrig sådan har gjort med i før. Jeg har jo bare min Royal Copenhagen krus ligesom alle andre. Men så er jeg altså faldet ret meget for sådan noget keramik. I ved, sådan lidt noget unikt. Jeg synes i hvert fald, at de er vildt fine. Og den her med jordbærne er simpelthen så cute. Men ej, nu tænder jeg for den her. Den her med jordbærne, den er fra noget, der hedder Studio Aarhus. Og så har jeg altså også den her, som er så mega cute, hvor der står indgraveret mor hernede. Nu ligger der lige lidt kaffefnuller nede i. Men ellers så her i bunden, der er der altså det her hjerte. Og den her, den er fra Keramolik, hedder det, som ligger i Svendborg. Og det her, det er Rikke, der har lavet den. Den er simpelthen så mega flot. Så da jeg så den nede hos hende, der kunne jeg simpelthen ikke lade den stå. Den måtte bare med mig hjem. Og så har jeg også en anden. Nu får I rigtig min koppe keramik samling at se. Men her har I det. Det her det er mit sidste keramikkrus. Også virkelig fint. Ret specielt. Men der står altså også indgraveret mor her. Og den her, den har jeg også købt hos Studio Aarhus. Så mega, mega fint. Og jeg skal da helt sikkert holde udkig efter nogle flere af sådan nogle her. For jeg synes, de er ret sjove. Og jeg synes, det her, det er så mega hyggeligt at drikke sin morgenkaffe af. Så det skal jeg lige holde lidt mere udkig efter sådan nogle fine keramikkrus her. Men nu skal jeg have min jakke på, fordi jeg skal altså afsted. Snak lige om at blive distraheret. Nøgler. Jeg kan ikke finde mine nøgler pt, så det er super. Den her og den her tager vi med. Og så skal jeg i hvert fald lige have nogle andre sko på end dem her.
Okay, jeg kan godt lige mærke, at det er den helt forkerte jakke, jeg har fået på i dag. Hvem tager en frakke på i det her vejr? Solen skinner. Jeg føler godt, at jeg kunne have haft sådan en lys trenchcoat på i stedet. Det bliver det så ikke lige til, fordi jeg kan så også lige se, at jeg har fået at vide nu, at min bestilling... Kan vi lige slukke for det? Jeg kan se, at bestillingen er klar, så den var klar på sådan noget 3 minutter nærmest. Så nu vil jeg altså skynde mig derind, fordi jeg tænker lige, at jeg henter støvlerne først, og så går jeg hen efter maden, og så kører jeg hen til Katrine. Jeg har lige parkeret min bil, der vrimler seriøst med biler herinde, så det var ret svært at finde en p-plads, men nu har jeg lige parkeret et sted, hvor jeg må holde et kvarter. Men jeg skal forhåbentlig heller ikke bruge så meget mere. Så er der sgu støvler, og nu skal jeg over og hente 2 bagels. Så er der bagels. Ej, jeg glæder mig. Jeg er meget sulten. Klokken den er 10 minutter over 12, og jeg har lige lavet en skæv parallelparkering. Men jeg tror nok lige, at det går her, hvor jeg holder. Der er sådan en total busk inde i min bil her, så jeg kan ikke rigtig komme tættere ind. Jeg er kommet herop. Der er langt op ad de trapper, skal jeg hilse at sige. Og hun er lige ved at sortere tøj. Skal lige se, hvad hun laver. Så skal det sælges ned i Karma, så nu er hun lige ved at skrive prismærker ind. Skriver du på de enkelte ting, hvad det er for noget? Så har du skrevet alt det her ind? Ja. Hold da op. Det der over er noget, jeg lige er blevet tvivl om. Jeg har tænkt mig, ej, jeg kender det godt. Du er til at stande dernede her, hvornår? Om 2 uger? 3-4 uger. Det er om en måned. I næste måned skal du have stand. Ja. Det er også noget, der er hvad er forskellen på tandoori-kylling og krydrede kylling? Det ved jeg. Jeg ved bare, at de gange jeg har tandoori-kylling, har det ikke været min yndlingsting. Hvad valgte du? Jeg har valgt min laksesalat. Nå, nu skal vi til at spise dem her. Jeg har lige ligget herovre i sofaen og redigeret lidt kampagne. Den der kampagne, jeg filmede her tidligere. Har du en god hylde her til at stå? Nå, men jeg har lige redigeret lidt kampagne med Katrine. Hun har lavet videre på det der Karma-tøj. Men nu skal Katrine på arbejde. Og jeg tænkte, at jeg skal hen og hente pakker, og så skal jeg hente Alma. Hendes dagplejemor har ikke skrevet endnu, at hun er vågen. Men det tænker jeg snart, hun må gøre, for klokken den er 1:45. Så det passer måske meget fint med, at jeg lige kan køre hen og hente pakker. Tilbage i bilen. Jeg kunne virkelig godt drikke en kop kaffe lige nu, og føler mine øjne sådan helt. Jeg nåede virkelig lige at blive helt træt, da jeg lå der i sofaen. Nå, men jeg lægger mit kamera væk nu, fordi nu skal jeg køre bil, og så kører jeg hen og henter de der pakker, og så henter jeg Alma. Hvad kunne du tænke dig mere af, skat? Skal vi gå indenfor? Hvad kan du få øje på? Kommer du med? Skal du lige have en hånd? Ja, her. Sådan der. Prøv at se her, hvad vi har med hjem. Nå, jeg har altså fået hentet de her 3 pakker. Ja, vi skal åbne dem, ikke? Vil du være med til det? Den her pakke og den der pakke, det er faktisk til dig. Det er til dig. Ja, hvad er det? Jeg tænker også lige, I kan få lov til at se de støvler, jeg var inde og hente. Kan du allerede åbne kassen, skat? Skal vi se, hvad det er for noget? Kan du her? Wow, hvad er det for nogen? Wow. Nå, det er altså de her, jeg har købt. Sådan et par rigtige cowboystøvler, føler jeg. Mega cool dem her til en hvid kjole eller et eller andet. Forestiller mig, at de kunne se mega seje ud til. Det var altså de støvler, jeg var inde og hente inde i Magløs. Og de er fra det her mærke. Kan du sidde herhenne? Og se, du kan komme og sidde i din stol. Nå venner, jeg har altså lige sat mig her på gulvet. Jeg tænker, at vi skal åbne de her pakker sammen. Nu så jeg nemlig lige støvlerne. Kommer Alma lige og sidder her i sin lille stol. Sådan. Så kan du sidde der. Hun sidder lige og får en lille snack. Så den får hun lige lov til at spise her, imens jeg kan åbne den her pakke med jer. Det er en pakke fra Naked. Min kode den hedder Hansen. Og den giver altså 30% rabat, hvis man er ny kunde. Og 15% rabat, hvis man er eksisterende kunde. Og man skal altså lige huske at oprette en profil derinde. Men jeg tænker egentlig bare, at jeg laver sådan et lille haul, hvor jeg sidder her og tager de enkelte items op. Og så skal jeg nok lige sætte noget try-on-klip ind over. Jeg tænker lige, det første jeg viser her, det er de her hvide hørbukser. Simpelthen så mega seje. Og så her for oven i de her bukser, der er altså plads til bælte, og så bliver den lukket med den her lille dims, og så er der lynlås i. For jeg synes nemlig, der er mange hørbukser bare med elastik eller sådan en snor, hvor dem her lige var lidt anderledes med sådan det her bukseagtige. Jeg tror I godt, at I forstår, hvad jeg mener. Men ellers så går de altså bare lige ned og er i det her sådan høragtige kvalitet. Mega, mega cool, og jeg har taget dem her i størrelse 36. Det næste vi har her,
her, det er en top, og det er altså i den her lyserøde farve. Den ser sådan her ud, mega flot med de her snore. Den har jeg taget i en størrelse small, og jeg mener, at den også kommer i nogle andre farver derinde, så det kan I jo lige tjekke ud. Og alle tingene her vil forresten være linket ned i beskrivelsesboksen, så der kan I hoppe ned og finde det hele. Det næste vi har, det er en kjole i min yndlingsgrønne farve. Jeg er jo helt vild med den her grønne farve for tiden. Altså en rimelig sådan basic heroppe for oven, og så er det altså bare i sådan en kort kjole. Jeg tænker, den går meget til midt på loven et sted. Og den har jeg altså også taget i størrelse small, og mener også, at den kommer i flere forskellige farver. Det næste, jeg viser, det er også en kjole, og den her var simpelthen så flot på modellen derinde. Den har en firkantet udskæring, og så er det altså i sådan en ribkvalitet. Mega flot, og jeg forestiller mig også bare, at den er dejlig behagelig at have på. Alma, hun hjælper lige til her. Vi åbner den sammen. Kan du tage den op? Ja, det er bare mærket, du er interesseret i. Det næste her, det er en sweater, og den er simpelthen så cool. Den er i grå med det her blå skrift. Og så indvendigt, der er den bare mega lækker, dejlig blød. Jeg har taget den her i størrelse medium, der stod, den var oversize i forvejen. Jeg er normalt sådan en størrelse small medium, så jeg tænkte, det var fint. Overvejet lidt at tage den i størrelse large, hvis man vil have et lidt mere oversize look. Men jeg tror altså, den er mega cool på. Anden sidste ting, vi har, det er den her sorte ting. Og jeg tror også, det her er en kjole faktisk. Nu skal vi lige se. Okay, det er en lidt længere kjole. One shoulder med sådan en strop. Og så er der altså en slis i, som går ret sådan, det er en ret lang slis. Så er der den aller sidste ting, som er et par sko. Kan du hjælpe med at åbne den? Sådan, skat. Kan du fjerne papiret? Wow! Prøv at se her. Wow, hvad skat. Det sidste, jeg har valgt her, det er et par sandaler. Mega, mega fed farve. Som jeg jo lige sagde, så er jeg ret vild med den her grønne farve. Så det kan man altså ikke gå galt i byen med. Dem tror jeg bliver ret glad for her til sommer, fordi det er sådan ikke bare et par klipklapper, men sådan lidt en pænere klipklap, hvis det giver mening. Det var alt, hvad der var i min Naked-pakke for denne gang. Rabatkoden og alle links finder I altid nede i beskrivelsesboksen. Og så er spørgsmålet, om ikke vi skal prøve at åbne de her pakker, der var til Alma. Se, hvad der er i. Ja. Nu kan jeg lige vise jer, hvad der ligger hernede. Fordi Alma, hun forstår nok ikke så meget af den her endnu. Det er lidt forskellige ting fra Konges Sløjd, jeg har bestilt. Og den første pakke her har jeg bestilt tingene inde hos Nature Baby. Men nu skal I simpelthen bare lige se her. Fordi det her, det er mega smart. Og jeg tænkte, det var en ret fin idé til, når man skal ud at flyve, for eksempel. Det er nemlig sådan en lille malebog. Hvor det, der er smart med det her, det er, at man har sådan en lille pind her med, som følger med. Så putter man vand i, og så kan de ligesom sidde og male på det her. Og så kommer farverne frem, når der kommer vand på. Jeg håber, det giver mening, og måske jeg har set det før. Men så er der nogle forskellige sådan tegninger her. Og jeg synes simpelthen, det her, det er sådan en mega fin idé. Fordi man netop ikke sidder med tusser og sådan noget, der faktisk kan grise. Men det er bare vand, men det bliver stadigvæk farvelagt. Måske Alma stadigvæk er lidt for lille til det, men jeg synes bare, det var ret cute. Og nu må vi se, om hun er til det endnu. Og ellers så har vi den i hvert fald. Prøv at se, hvad der også er her. Prøv at se den her. Skal vi åbne den? Kan du tage den op? Ja. Prøv at se. Kan du se, det er en lille drikkedunk? Ja. Jeg har fundet de her små, cute drikkedunke, også fra Konges Sløjd. Det er, jeg tror, det er en ny ting, jeg lavede i sådan en petit størrelse. Så det passer ret godt til Alma, og så er der altså sådan det her låg til. Se, så fik vi altså lige vasket den og fyldt vand i. Skal vi se, hvad der er i den næste pakke? Hvad kan det mon være? Så kan du. Hvad er det? Hvad? Ja? Hvad er det, der ligger? Skal vi tage den op? Prøv at se her. Oj. Det er en dukke. Ja, vi tager den herover. Skal vi tage den ud? Hvor skat. Hej. Ja, det er dukken. Ja. Er den sød? Sød. Jeg skal lige have den taget af ham, skat. Sådan. Værsgo. Værsgo. Er den bare sød? Ja. Nu må jeg se den.
Værsgo. Tager du den med? Ja. Er den bare sød? Hej, er du bare glad for din dukke? Ja. Nå, men jeg har bestilt lidt forskellige ting. Det her, det har jeg så bestilt inden for noget, der hedder Børnenes Kartel. Lidt cute over til hendes legekøkken. Og så det allersidste, der ligger hernede. Skal vi se. Det er simpelthen denne her. Vi ser, hvordan vi samler det her. Og se, det er til dukken kan sidde i. Så skal vi have den her på. Så er den klar til din dukke. Dut. Ja, du vipper dukken. Nu sker der faktisk det, at nogle af vores venner har skrevet, om ikke de skulle komme forbi. Så de kommer altså her til os, og så skal vi spise aftensmad sammen. De tager noget takeaway med, så det er dejligt nemt. Men de kommer nu, og så skal vi have lidt pasta. Jeg er simpelthen så sulten, så det glæder mig mega meget til, at vi skal spise. Så er der altså mad her. Det er noget, Mille har taget med. Hej Nuti. Jeg gider ikke. Skal vi ud på legepladsen nu? Skal vi gå ud på legepladsen med dig? Nej. Ja. Yeah. Kom. Hvad? Kom du, mus. Skal vi det? Ja. Kan du finde vej? Er du klar? Ja, nu er det os, der blogger, ikke? Nej, det er bare mig, der blogger. Er du klar? Woo! Laver du nu? Skal du jordbær? Ja, ja. Du spiser jordbær. Smager det godt? Skal du have en til? Ja, præcis. Så må du få den her. Har du lige givet en opdatering på dig selv og dit liv? Du skal være med. Nej. Det er min nye kone. Det var hende, der bed på kronen, dengang jeg spurgte, om der var nogen, der lavede børn med mig. Jeg sagde lige det. Ja. Tælte det.